Først så afspritter jeg lige området, hvor mine elektroder skal sidde. Så sætter jeg en jordelektrode på. Jeg er uddannet hospitalstekniker med speciale i neurofysiologi. Og sætter mine små ledninger på. Jeg laver undersøgelser selvstændigt, så jeg har min egen patientforløb her. Henvisninger fra læger udefra, som ønsker undersøgelser, og så udfører vi dem her på afdelingen. Og vi har vores aktive elektrode herude på abductor pollicis brevis. Der kan være en dag, hvor jeg laver hjerneundersøgelser. Så kan der være en anden dag, hvor jeg laver undersøgelser af arme og ben, og en helt tredje, hvor jeg laver noget helt andet. Sætter min stimulator på, og så skruer jeg lige så stille op for impulserne, eller strømmen er det faktisk. Hvis jeg har en arbejdsdag, hvor jeg laver EEG-undersøgelser, hvor vi undersøger hjernen, så kan jeg have patienter lige fra for tidligt fødte til ældre patienter. Vi har rigtig mange børn, der bliver undersøgt. Der sætter vi en masse små elektroder på hovedet, 23 i alt, og vi sætter også nogle små øjenelektroder på, og også ved hjertet nogle EKG-elektroder. Og det er også her, vi har rigtig mange epilepsipatienter. De kan jo have anfald af alle mulige forskellige karakterer. Folk, der ligger på gaden og kramper, folk, der bare blinker, eller noget så usædvanligt som ler. Det kan rent faktisk være et anfald, at man kommer til at grine. Og luk øjnene. Mit hjerte banker for at hjælpe andre mennesker. Og når folk kommer her på afdelingen, så er de ofte svære symptomer, som går og generer dem i dagligdagen. Og så kan jeg undersøge dem og hjælpe dem med til at finde diagnose. Kom og mød os i den hvide verden den 20. januar 2014 på Aalborg Universitetshospital.